Så er det igen blevet tid. Vi går nu fuld sellout mode. For at se, om I måske ved, så har jeg droppet some fire merch. Link i beskrivelsen. Du kan købe hoodies, longsleeves, t-shirts, musemotter. Igen, fire musemotter. Jeg har stedet 2 rang i CS, siden jeg har fået den. Ikke tilfældigt. Siger det bare. Men nu er det på tide, vi releaser noget nyt. Men den her gang bliver det lidt mindre. Og lidt mere simpelt måske. Vi skal nemlig have fat i den her. Ja, vi giver en telefon væk. iPhone 11, 700 kroner. Nej, pop sockets. Som I måske kan se her. Det er mig, hvis I ikke havde opfattet det. De dropper på fredag sådan en JK popsocket her. Som basically kan sætte på. Og kan trække ud og bang. Kan lægge der og... Ja, det er så ikke rigtig den beregning. Så det er mere sådan, at du kan holde den sådan her, når du scroller igennem. Og ser en masse JK videoer. Så skal du faktisk ikke rigtig holde, så jeg rører ikke rigtig telefonen. Den ligger bare på fingeren. Så det er meget smart. Så de udkommer fredag, og det bliver i løbet af fredag eftermiddag, når jeg går live på Twitch cirka. Så kommer jeg til at være live omkring en halv times tid. Igen, jeg siger ikke helt præcis hvornår, så I må holde jer helt up to date. Så cirka en halv time efter jeg er gået live, så dropper vi dem. Og grunden til, at vi hyper det op på den måde med et specifikt tidspunkt, det er fordi, at der er et begrænset antal til rådighed. Så jeg gider ikke bare sige, at de kommer fredag, og så udkommer de midnat, og så tænker du måske klokken 15 dagen efter. Og jeg skal lige købe en popsocket, og så er de måske udsolgt. For der er begrænset til rådighed. Skulle det blive hurtigt udsolgt, så køber vi selvfølgelig nogle flere hjem, som vi kan give til jer. Men indtil da, så må I være hurtige. Dailymerch.dk/FIFA, det bliver på fredag i løbet af eftermiddagen. Jeg ved ikke rigtig hvornår. Og den sidste setup, der skal laves, det er til min Twitch. Det er der, den her video, den er selvfølgelig optaget. Stream highlights, I kender rutinen. Er det noget, I kan lide, smid et like. Og så håber jeg, I kan lide den her video, hvor packlocket, det tog lidt skridt op. Så har jeg, ja, så har jeg ikke sagt meget. Part 2 af det her Food Fødselsdags festpose halløje. Det er jo giga. Man kan få alle kort den her gang. Så det gælder. I hvert fald Laka, Pogba, Bale, Virgil og sådan noget. Vi åbner dog med shapeshifters. Okay, det er også fint. Conduct bliver første pakke. Tager vi med. Nå, Esbjerg eSport. I skal signe trampe op, er det han prøver at sige. Skal vi se, om vi kan fortsætte stream eller streaken med shapeshifters. For det der, jeg føler sådan de bedste. De er... Ej, der er fuld level football efter. Det er også de sådan... Winter Refresh. Er det... Nej, det er football efter. Jane... Ja, jeg tramper, hvis du lige overvejer sådan et sombrero-flæk i forsvaret, så er Jenny manden for dig. Nej, vi fortsætter shapeshifter. Vi er tilbage i walkout. Vi er blanke. Det skal jeg. Ja, okay. Jeg skal til at sige Koulibaly, men han er jo centerback normalt. Og pointen er jo ligesom, de har skiftet position. Så tænker jeg ikke, Mané, han er blevet centerback. Gaye. Ah, det er jo endnu en L, hvis vi skal være realistiske. Han var okay heldig i 86+. Jeg ved ikke, om man kan bruge ham til noget. Det fortsætter uden winter refresh. Shapeshifter. England, jeg har ingen anelse. Center midt. Er det Trent? Loot! Og Frederik Dan tilbage. Okay, dagens første W. Det er ikke fordi, han er sådan vanvittig god, men han er stadig godkendt, og han er stadig W. Så Trent, loot. Altså, jeg har ikke lyst til at blive ved med sådan at jinxen eller noget. Men vi har ikke fået en winter refresh endnu. Og det har vi stadig ikke. Vi er der. Shapeshifter. Please for Pereira. Nej, typisk. Jeg siger bare, i dag er dagen, vi hiver Ronaldo. Endnu, det er en Road to Glory, det her, okay? Først der er Road to Glory. Jeg rater det simpelthen. Så det er sådan, at man gerne vil forkæle lidt ekstra. Og det gør vi også med en foot birthday. Så lige en god en. Havertz, Da Costa. Okay, det er en god højreback. Jeg ved ikke, hvor meget han går for. Jeg vil sige, han er deroppe som en af de bedste højrebacks i spillet. Hvis man i hvert fald tror på alt det der med anker og sådan noget. Men han er 5 cm fod og 4 stjerne skills, så... Så det eneste vi... Okay, ikke det eneste, men han har en trend i forvejen. Shapeshifter gider han nok ikke have trend. Han får ham heller ikke. Han skal ikke bekymre sig om det. Han får en foot birthday fra Spanien. Kæm, jeg er blank. Help me. Mund jeg ind? Kan det passe? Ja, for ham pakker jeg faktisk selv. Han går for sådan 160.000. Du kan ikke sælge ham, men... Nå. Endnu en Road to Glory? Okay. Igen, Road to Glory, sådan er det sådan lidt de der specielle børn, man gerne lige vil hjælpe ud og give noget godt. Du får en shapeshifter for mig til dig. Han er muligvis virkelig dårlig centerback for PSG, jeg hedder Gaia, så du gider nok ikke have ham, men du har ikke noget valg, så tillykke med ham. Men tillader det et 100 fra MobilePay? Lad os se. Frank, det er venstre midt, jeg har ingen anelse. Er det LeVar? Endelig en, vi ikke har fået, som rent faktisk er god. Jeg troede, du var højere rated. Bedre skud aflevering, så kan vi snakke. Nej, okay, han har fin aflevering. Skuddet kunne godt være bedre. Det er fint, det er godkendt kort, det der. Det er godkendt. Det er ikke blevet til så mange winter refresh, og det har jeg det fint med. Vi fortsætter, det er shapeshift, og det er walkout. Det er jo nu, Ronaldo kommer. Nej, oh my god, oh my god, oh my god, det skete. Jeg kaldede det, jeg vidste det, jeg troede på det. Nej, hvor er det vildt. Nej,
Nej, hvor er det sindssygt. Ey. Kom nu i eSports FIFA. Hvor er det lunt. En AGF'er, der har lidt held i livet, der kan man bare se, det er nye tider. Oh my god, jeg tager ikke nogen chancer. Gid, det her var mig. Men tillykke med Ronaldo. Det havde jeg virkelig... What the fuck? Oh shit, man. Kom nu, chat. Det er det, jeg kan lide. Kan vi for livet spille 300 kampe, og så bare have shapeshifter Messi i klubben? Eller Mbappe? Jeg troede... Jeg så... Okay, Lozano. Jeg så de der tre farver komme ned, og så tænker fransk, men så kom Mexico, og så sagde de, hola, Lozano. Så, EA. Nyd noget... Jeg nyder godt packlock, hvis det er. Trendy igen? Hey, den anden trendy i dag. Han mangler lidt fysisk for at være sådan sindssygt god. Men jeg synes personligt, det er W. Jeg ved ikke, om det går ned. God aflevering, gode links, decent all-around stats. Men ja, anden trendy i dag. Det er fint, det tager vi. Tag lidt fri en gang imellem. Ikke når det kommer til packlock. Der skal vi ikke have fri EA. I skal flække noget godt, og han skal være... Det er Cancelo. Ja. Hvorfor begynder jeg at tænke Ronaldo hver gang? Jeg ser Portugal en gang, og jeg bare sådan, det kan kun være Ronaldo. Men nu er der forskellige kort, man kan få, så det kunne faktisk ikke være Ronaldo. Men Cancelo, det er godkendt. Det er ikke sådan vanvittigt, men det tænker, det er godkendt. Han siger, vi skal discard den. Og det er underkøbet Road to Glory, står der. Der står husk og discard. Han har også sagt i chatten, at vi skal discard den. Vi discarder den. Sorry, vi discarder den. I don't give a shit. Lige meget hvad der ligger her i, så discarder vi. Nu har han selv sagt det. Det stod sort på hvidt. Eller... Jeg ved ikke, om det var sort på hvid. Nej, den der. Det kan faktisk være godt. Jeg vil få... Okay. Ah, Cancelo er dog god. Cancelo er dog god. Ah, Guerrero kunne man godt have discardet. Cancelo er sådan, okay. Det var sygt, hvis det var en banger. Åh, hvor har jeg ikke lyst til det. Jeg håber så meget, at du fik ham sidste gang. Og du at det er bare en dublet. Det er det ikke. Du siger ikke engang... jeg hader at skal gøre det. Men så igen, det er content. Og vi er der. Please sig, man skal trykke to gange for bekræft. Ellers er det skam. Okay, det skal du. Du skal faktisk trykke to. Okay. Jeg trykker. Nej, det gjorde ondt. Helt ærligt. Hvem beder mig om at skære igennem sådan en smerte, dit monster? Skal vi se, det er ikke shapeshifter den her gang. Det er foot birthday. Eh? Hvem er det? Venstre midt. Åh, det er Douglas. Fuld snyd jo. Nej. Han er jo god. Åh, det er overhovedet ikke fair. Har du stadig Møn, skift nu de Liverpool-trøjer som City-fan. Det... Wow, at du får en 5-5 spiller med 95 dribling og 97 i hurtighed. Åh, hvorfor er du så heldig? Du har Josep jo. Nå, Chatterino, er vi klar på sådan en moment? Nej, kan du ikke få. En Prime R9, Cruyff, Hullet, Maldini, Inzaghi. Jeg var så glad, da jeg så en Prime Icon pakke, og så næste jeg ser, det er Inzaghi, der står og laver den her. Bruh, Kai Havertz, kan vi godt få, han er for birthday, ja. Ah nej, det er lidt meget, igen, jeg når at tænke fransk, det kan bare være så sygt, og så er det bare det næst dårligste, du kan få, det er lige før, det er faktisk det dårligste, du kan få, af det franske. Jeg vil så gerne have en banger franskmand, om det er Sissoko, Maximan, Griezmann, Mbappe, Pogba, I don't know, men der er så mange gode, og så får vi bare, lidt meget, Jeg siger, foot birthday. Vi er der. Fransk, det er nu. Nu kommer den god. Kom nu, please. Ikke den Lemar. Det er det samme hver gang. Jeg forstår ikke, hvorfor. Det kan ikke passe. Der er 40 milliarder franskmænd, og vi får den samme hver gang. Og alle andre, undtagen en, han andet. Alle andre er bangers, men vi får den samme hver gang. Winter refresh. Kan det vil flække. Hey, det er det mindste, Eriksen. Hey, længe siden Christian. Det er den eneste gode vinter refresh, vi har fået i dag. Vi har ikke fået Bruno, vi har ikke fået Zlatan, og så ved jeg ikke rigtig, om der er andre gode, men i det mindste, så er Eriksen rent faktisk god. Det tager vi, trods alt. Nå, hvad skal vi se? 2.000 coins tilbage. Tømt account. Fuldstændig intet tilbage, og så får du sikkert en eller anden. Ikke walkout. Nej, vi er der. Please, nu ikke lige meget. Ikke lige meget. Hvem er det? Nej, så er der en anden dårlig. Nej, hvor bliver det... Der er to dårlige franskmænd og 75 gode, og vi får selvfølgelig den anden dårlige, der er. Please, kom nu med noget godt. Det er altså igen foot birthday. Det her det gode kommer. Jeg har ingen anelse. Er det lasagne? Vi spiser godt i dag, chat. Han er elendig in-game. Virkelig, han ser sindssyg ud. Han er hurtig, han kan drible, han kan skyde. Okay, fysik. Han ser så god ud, men siden der ikke er nogen, der bruger ham,
Han er godt nok 1,86 høj. Det trækker ham nok lidt ned, men endgame er jo, det ser jo sindssygt ud det her. Teknisk hurtig dribler. Det burde være godt. Det burde virkelig være godt. Og så hedder han lasagne. Det kunne ikke være bedre, medmindre han hed Giffel eller sådan noget. Nå. Shapeshifter. Walkout. Belgien. Hey, Mertens. Det er længe siden, vi har fået Mertens. Han er rent faktisk decent. Det, jeg ved ikke, altså, han går nok ikke for så meget. Det kan så ikke sælges alligevel. Men rent faktisk får vi en spiller, vi ikke har fået i lang tid. I'll take it. Yes, det blev afslutningen på den her stream highlights video. Tak, PopSockets. De udkommer fredag. Jeg ved ikke, hvor den her lydeffekt kom fra, men det må jeg leve med. Begrænset par til rådighed, hvad man skal kalde det. Parti måske, I don't know. Du skal være hurtig. Igen fredag eftermiddag, jeg ved ikke rigtig hvornår. Så bare hold dig vågen, i hvert fald. Hvis du kunne lide den her video, smid et stort like på den. Stream highlights. Det er simpelt, men jeg kan godt lide at lave det, og det betyder også, at jeg kan streame mere. Hvis ikke allerede følger min Twitch, så selvfølgelig husk at gøre det. Og jeg tager det altså alt derfra. Vi ses igen næste gang. Hej hej.